Januar af Valdemar Rørdam. Januar. Langsomt, ganske langsomt åbner livet atter sine havblå øjne med en dæmpet latter for at se sit solværv sprede lysfaldstrømme. Ak, hvor er det fattigt mod de store drømme. Siver kun og drypper, dråbe kun for dråbe. Det var lidt at længes efter. Det var småt at håbe. Det gør ondt at vågne, når man sov så længe, gynget i de fjerne stjerners himmelseng. Det gør ondt at vågne. Jordens kår er klamme, og de gamle vunder vågner med det samme. Hastigt lukker livet sine sorte øjne, spejder atter efter drømmens himmeldybe løgne. Når man først er vågen, hjælper det dog ikke. Man kan lukke øjet, stille kan man ligge. Hvilen er dog flygtet, brudt af søvnens lejde. Selv igennem lukkede låg vil øjet spejde. Alting vil man vide, tusind tanker stormer. Taget af dagen, den er leret, det er dig, der former.